alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi lave noget meget særligt. Noget med min limpistol. Fordi at jeg har fået lim til den. Det er ikke lige præcis det her, vi skal bruge. Jeg skal bruge det noget mere med mag. Normal lim. Jeg har ikke kun 3 tilbage. Vi har 21 af dem her. Og til min lille meget geniale idé, der skal vi bruge trommevirvel. Kan den godt stå der? Pap! Nu skal jeg nok bruge en saks. Ej, det er den dårlige saks. Brug den gode saks. Where are you, good? You are not good. Fint, jeg prøver bare at gøre det med den her. Så min geniale idé, det er, at jeg klipper en side af, og så tegner jeg det, og så klipper jeg det ud, og det er sådan min geniale idé. Og jeg vil ikke afsløre for meget, men det er dyr, jeg rigtig godt kan lide, som I nok ikke helt vidste. Jeg kan fortælle lidt om alle de dyr, jeg kan lide. Jeg kan rigtig godt lide hunde. Og det her dyr, jeg sådan ligesom skal prøve at lave, det er mit alleryndlingsdyr. Jeg kan rigtig godt lide hunde. Jeg synes bare, de er mega cute. Jeg har selv haft en hund. Og jeg kender rigtig mange, der har en hund, der ligner min gamle hund. Og jeg kender også dem, jeg er i familie med dem, der har min hund. Eller ejer min hund. Men det er fint nok for mig. Eller det er det jo ikke, hvis de spurgte mig. Hvis de spurgte mig, så er det ikke okay, at de har taget hunden fra uden at spørge os. Også der mener jeg mig og min storebror. Men nu skal jeg bruge en blyant. Jeg synes bare, det er mega cute, hvis... Hvor stor skal den cirkel også lige være? Den skal nok være sådan lidt større. Der skal også være plads til ørerne. Den har ører. Det har mange dyr. Bortset fra en fugl. En fugl har ikke ører. Okay. Jeg tror, vi har en stor nok cirkel. Nej, det har vi ikke. Det I kan høre lige nu, det er min mor og far, der snakker med min farmor og pappa. Det skal I ikke tage jer af. Den blev lige præcis den størrelse, jeg gerne ville have. Uden jeg havde forventet, det blev den. Fedt. Det er kun godt. Og der skal være lige store ører. Genialt øre. Det blev ikke et genialt øre, men det blev et godt øre. Først siger jeg, at
Det fortæller jeg ikke. Det var en video, jeg lavede om. Ej, det øre blev for stort. Hvad skal jeg Gifty? Where are you? Gifty me. Whisky leder. Whisky leder. Oh my god. Oh my god. Der er nogen, der knipper. Og hvorfor står den egentlig sådan? Og hvorfor har jeg så lidt ispind tilbage? Der er noget der på. Der er noget mystisk. Fordi jeg har meget lidt ispind tilbage. Og i går havde jeg sådan noget stadig sådan 200 tilbage. Og den her er knækket herude i siderne, og det var den ikke i går. Og den her, den stod ikke sådan her i går. Mærkeligt. Det er en smule mærkeligt, men jeg kan ikke gøre noget ved det. Det eneste, jeg kan komme i tanke om, ved der noget mystisk, det er julenisser. Nu har jeg gjort noget forkert igen. Hvad fuck sker der for den? Og det kan være, mine andre viskeleder også knækket. Ej. Nu skal vi bare have klippet det her ud. Okay, det kan jeg ikke. Jeg klipper det ud. Please subscribe or like. Okay, det her kommer til at tage alt for lang tid. Okay, så fik jeg lige klippet ørerne ud. Og jeg kunne i hvert fald ikke drømme om nogle ører så pæne. Altså, de er lidt så pæne. De er seriøst de pæneste nogensinde. Det er de pæneste, I nogensinde har set. Okay, sådan der. Ej, det øre blev dårligt. Okay, heldigvis har jeg et reserveøre. Hvor fanden blev reserveøret af? Sådan der. Perfekt. Som I nok kan se, så gik det der rigtig stærkt. Okay, de er helt lidt forskellige. Det kan man ikke mærke til. Nu skal jeg have farvet den her. Rigtig fedt. Så jeg tager den, jeg tror minder mest om det, vi skal have. Glæder jeg virkelig til at se.
hvilket dyr det er. Jo, jeg havde helt glemt at fortælle videre på alle de dyr, jeg godt kan lide. Gunja, og så kan jeg også rigtig godt lide katte. Junior, det er en af mine katte. Jeg har 5 katte. Eller jeg var ikke født, da vi havde de fleste af kattene. Men der skete nogle ulykker, og så døde de. Det var jo ikke så godt. Men vi har stadig 2 tilbage. Vi har moren og en af datteren, eller en af sønnerne. Og så har vi er de fleste døde, men der var en, jeg ved, der ikke døde. Det var Juniors bror, Møffe. Han døde ikke. Han stak af, da han skulle aflives. Han skulle nemlig aflives, fordi at man kunne ikke komme til min storebror. I hvert fald ikke min far eller nogen andre. Det var kun min mor, der kunne komme til Valder. Man blev reddet og fik en masse sår, hvis man ikke var min mor. Derfor skulle han aflives ude på toilettet, og moren til den kat Møffe, Oda hedder hun, og hende har vi stadig. Hun kan åbne vinduer, eller det kunne hun, det tror jeg ikke hun kan mere. Nej, det kan hun ikke. Men så åbner hun et vindue, så løber katten ud af vinduet, eller hopper ud af vinduet, sammen med Oda, og der var kun en, der kom tilbage, og det var Oda. Møffe fik vi aldrig at se igen. Jeg er næsten færdig med baggrundsfarve. Færdig! Jeg glæder mig virkelig meget til at se resultatet. Mangler jeg kun ørerne. Okay, så mangler vi bare lige ørerne, og den har kun været i 13 minutter. Okay, har jeg været så hurtigt til at farve den? Så det plejer at være sådan en dag eller 20 minutter. Nej, måske en time. Jeg skal snart have tændt op i limpistolen. Jeg tror godt, jeg kan få tændt op i limpistolen nu. Jeg skal også lige varme op på alt det der. Jeg tænker ikke, den gør så hurtigt. Et halvt sekund senere. Oh my god! Okay. Et halvt sekund. Oh my god. Et halvt minut senere. Oh my god! Oh my god! Jeg er slet ikke færdig. Jeg mangler meget, meget lidt. Og så skal vi altså i gang med at lime. Skal den have rulleøjne, eller skal den have sorte øjne? Den skal have sorte øjne. Og
mangler jeg kun én ting. Og den er altså lyserød. Kan I så gætte, hvad det så er? Og det sidste dyr, jeg elsker, er gris. I love it. It's my best. It's best. I don't have a pig. I have a pig. I don't have a pig. But I will have a pig. Ej, den blev fucking dårlig. Derfor altid tegne med blyant først. Men det gør ikke noget. Så bliver det bare en bedre en, faktisk. Altid bedre, hvis den bliver lidt dårligere, fordi så er den mere speciel. I am so good. Den blev faktisk fin nok, føler jeg. Can you see it? It's perfect. Så skal jeg sætte lige noget ørerne på, og så skal vi have fundet nogle øjne. Jeg tænker ikke, det skal være nogle store øjne. Jeg tænker bare sådan nogle her. Små øjne. Ej, den er cute. Okay, ja, jeg har fundet øjne, og jeg sætter den her. Perfekt. Sådan. Nu mangler vi bare lige. Er den varmet op? Lige på. Første øje på. Og det sjove ved rulleøjne, det er jo, at man sådan, at de selv kan bestemme, hvordan de skal sidde. Den bliver måske lidt tosset, men det bliver hyggeligt at se tilbage på, når man bliver større. Så bliver det hyggeligt at sidde sammen med sin mor på YouTube. Oh my god. Jeg kom for langt hen. Så sidde og reagere på den gamle YouTube-videoer. Altså, det er noget, mange gør, hvis de har lavet YouTube i mange år. Jeg skal ud og vise den til min mor lige om lidt. Den er cute. Den er psyko cute. Så jeg prøver en omgang med det her. Føler jeg på en måde, den er okay. Cute. Ej, okay, den er cute. Jeg skal ud og vise den til min mor. Tusind tak, fordi I så med. Husk, I altid selv kan lave det herhjemme. Det er så nemt. Du skal bare have et stykke pap, en sort tus, nogle rulleøjne og noget lim. Det er det eneste, man kan gøre. Tak, fordi I så med. Hej.